Maj 2015. I huset her på Bornholm bor Lars og Stina med 5 børn og en hund. I årevis har de sociale myndigheder haft mistanke om, at der stikker noget under familiens umiddelbare idyl. Naboer fortæller historier om mistænksomme skrig og kommanderende råb fra huset på alle tider af døgnet. Jeg synes, når jeg begyndte at høre instrumenter i tid og utid, særligt om natten. Altså, jeg har sådan nogle nætter, hvor jeg ligger lidt søvnløs, og så har jeg hørt violiner og trommer. DR2 Dokumentar har valgt at gå dybere ned i sagen. Lars Nørgaard og Stina Skovgaard er de fleste kendt som nogle af spidserne blandt øens kulturelite, og deres ansigter er ofte at se i diverse bornholmske medier. Mange betragter dem som multitalenter, der både kan synge, er musikalske og skuespillere. Da det talentfulde par fandt sammen i 2011, hvilede alles øjne meget naturligt på de alt 5 sammenbragte børn. Mange talte om, hvorvidt de ville være i stand til at leve op til deres talentfulde forældrepar. Og det har vist sig, at det kan de godt. Mange har gennem de seneste 4 år nyt godt af børnenes optrædener både i ind- og udland, og familien er ofte omtalt som Bornholms svar på von Trapp-familien. Men bag glansbilledet gemmer der sig en ny, tragisk historie om et massivt omsorgssvigt af børn i udkants Danmark. Siden Lars og Stina fandt sammen, har de sammenbragte børn levet under forhold, der bedst kan sammenlignes med nordkoreanske fangelejre. Oppe i det såkaldte lager har børnene været indespærret og tvunget til at øve sang, spil og dans. Kun med trusler og en militant disciplin har Lars og Stina kunnet holde dette hemmeligt så længe. Da vi hørte om børnenes situation, sneg vi en reporter ind for at dokumentere deres usle levevilkår. Altså vores far, han har jo altid sådan lidt været kendt for, og lidt været sådan en entertainer-type, og altid været meget på og lavet mange ting. Første gang vi mødte Stina, der virkede hun bare så sød, og jeg troede egentlig, at alle kvinder på Bornholm var selvstændige keramikere. De fandt jo ligesom bare sammen, fordi de havde planer om at skabe en perfekt børnetrup. Ja, og en gang om dagen, der får vi mad igennem slusen. Men det er altid for gammelt. Så i morges, så lige pludselig så kom Stina bare ind og sagde: "Så er det oppe i kadetten, så tyr vi ud i almindingen, nu skal I ud og træne." Og så skulle vi bare løbe rundt i skoven med vores instrumenter. Synge og danse og spille, det er forfærdeligt. Her ses Claus. Han er det nyeste medlem af Lars og Stinas trup. Og ja, jeg husker ikke så meget den aften, men næste morgen vågner jeg på Bornholm i et gæstlokale, hvor at den pige, jeg så sidder og spiser morgenmad ved siden af, kan Lars så fortælle mig, at hans datter og min kæreste. Og jamen, jeg kan jo ikke huske det store af, hvad der er sket der, men han siger, at jeg har svoret mig til både hans datter og til at redde verden gennem god folkemusik sammen med Lars.
Efter optagelserne er sagen om den forsømte børnetrup fra Bornholm blevet forelagt for myndighederne, og børnenes skæbne er nu i sagsbehandlernes hænder.